Kære medlemmer, en lille julehilsen fra jeres forening. Når vi når december, så begynder vi at kigge fremad, men vi kigger også tilbage. Vi ser tilbage på et aktivt år, hvor der er sket mange store ting. Vi har arbejdet meget sammen med ministeren, forligskredsen og de øvrige parter omkring folkeskolen for at forbedre folkeskolen. Det arbejde vil fortsætte ind i det nye år også. Og så har vi haft fokus på fællesskaber. Og fællesskaber, det arbejder vi jo med lokalt og nationalt. Og fællesskabet, Claus, det så vi altså i den grad i november måned til vores årsmøde. Vi var over 2100 skoleledere samlet i det store fællesskab. Det var fantastisk. Det skal I have tusind tak for. Og fællesskabet, det er der altså brug for. Vi oplever, at vilkårene som skoleledere i den grad er udfordret. Det er udfordret på økonomi, det er udfordret på enorm opgaveglidning fra andre instanser med opgaver, der lander på skolelederens bord. Og det giver os nogle problemer, når vi ser, at vi også gerne vil udvikle indholdet i folkeskolen. For det skal der være plads til. Der skal være både ledelsesrum, men også tid til det. Så vi har brug for at lave noget afbureaukratisering. Det mener vi, der vil være et godt afsæt i Sammen om skolen lokalt at tage fat på. Vi har skoleudviklingssamtalerne, hvor man sammen med forvaltningen kan kigge på, hvad er det for nogle opgaver, vi arbejder med, og hvad er relevant for den skole, vi er på. Der skal simpelthen færre opgaver ud på skolelederens bord, for at vi kan lave en ordentlig kvalitetsløft af folkeskolen. Det er der behov for. Og kan I huske dem her? Vores 40 forslag til afbureaukratisering. Det var et godt eksempel på, at vi arbejdede sammen. I kom med en masse idéer, vi samlede dem og afleverede dem over ministeren. De sagde tak. Omkring 70% af dem er enten blevet implementeret, eller noget, vi arbejder med. Det skal vi fortsætte med den tankegang. Vær gode til at komme med konkrete forslag, snak med minister og forligskreds, og så skal det ud over rampen. Ja, som I kan høre, så er der et nyt år, der venter på os. Der er masser af arbejde, vi skal i gang med. Vi skal i gang med at skabe en skole, der i høj grad passer bedre til eleverne, end som det er i dag, at eleverne skal passe til skolen. Det kræver noget frihed, men det kræver også noget engagement og noget livsglæde. Eleverne skal møde en skole, der emmer af læringslyst og livsglæde. Og i Danmark, der har alle børn mulighed for at gå i skole. Det er ikke sådan i hele verden. Og vi har et stort ønske om, ikke Claus, at alle børn kunne få lige muligheder, og at der vil være fred i verden. Og med det, så vil vi gerne ønske alle sammen en rigtig glædelig jul.